sidste år ved Brains Business Award. Store stjerner. Jeg kunne forestille mig, at når man er innovativ og har en masse gode idéer, så kan man komme rigtig langt. Det er ret vigtigt, at der er organisationer, personer, mennesker, som tager sig af og bekymrer sig omkring det, at innovation, vækst, virksomheder, iværksætteri i Danmark skal blomstre. Store talenter. IKT-klyngen er jo en branche, som vi har enormt store forventninger til fra politisk hold. Danmark har været så meget delt op med, at man enten er forsker, eller også så er man erhvervsmennesker. Og det er skønt at se, at der rent faktisk foregår en vidensudveksling. Det skal vi forfølge i Brains Business og prøve at premiere de initiativrige nordjyder, der vil være med til at skabe nogle nye ting. Og en glad vinder. Professor Sten Andreasen, Aalborg Universitet. Jeg føler mig enormt beæret af at stå her i dag og have modtaget den her pris. Men hvem skal i aften vinde årets nordjyske IKT Innovationspris? Der er 6 nominerede, men kun én vinder. Velkommen til Brains Business Award 2012. Tag godt imod aftenens værtinde, Ulla Essendrup.